Jeg er Jesus Kristus. Nu kræver natten blod. Gå der med min kærlighed og velsignelse. Se ind i dig selv. Hvad siger du? Næste stop er døden. Du er en sidst herlig, og der er ikke nogen, der vil have dig til søn. Jeg er her for at gøre djævelens arbejde. Jorden ryster. Hvem er I? Er I kommet for at dræbe mig? Det er forkert, det her. Det er ikke sådan, det skal hende. Det er forkert. Nej! Nej! Se! Tiden er inde til hævn. Hvem er jeg? Vi kalder os selv familien. Og hvem vil ikke gerne have en familie?